Ja, jeg laver en ny YouTube-kanal, en FIFA 14. Ja, så jeg viser lige et team lige om lidt. Ej, lige nogen begynder at fejle. Undskyld. Som I kan se lige om lidt, så det her, det er så mit Serie A-hold lige nu. Fuck. Nej, hvorfor gør den det? Så som I kan se, så har jeg 2 informs. Ja. 2 informs. Og Pirlo og Buffon. Så det er jeg meget glad for, det team. Men jeg skifter desværre til Liga-team til et lidt bedre team. Det koster omkring 110.000. Men ja, med Fabregas og nogle andre. Men jeg har allerede Fabregas, så at, det koster nok ikke så meget. Men min dyreste spiller på det team ville nok være Dani Alves for 40.000. Så det glæder jeg mig til også rigtig meget. Hej, vi ses i morgen.